Hej sammen og velkommen til den her video. Så i dag skal jeg lave en parfumesamling, som I kan se her. Og, eller også på titlen. Og jeg glæder mig rigtig meget til at filme den her video, fordi jeg kan godt lide at se på YouTube sådan, hvad for nogle deodoranter og sådan noget folk de her, og parfumer og sådan noget. Jeg synes bare, vi skal tage og komme i gang. Så den første ting, det er faktisk en deodorant, som er den her, og det er Dove's Silky Dry. Som har det her cremelåg. Og det er sådan en roll-on i. Og der er 50 mm i. Og jeg synes, den fungerer rigtig godt. Jeg har også en. Den her, den er bare med antiperspirant eller sådan noget. Men jeg har også den her. Hvis den er her. Ja. Den her med granatæble og lemon. Den her. Jeg er bare i gang med den her nu. Men den her, det er bare den her med det lyserøde låg. Den ser bare sådan ud. Der har den her granatæble her. Men jeg synes, den her fungerer godt, så jeg tror nok, det er de samme beløb, eller hvad man nu siger. Så næste ting, det er den her. Som er en parfume, som hedder Born Wild Woman. Og jeg kan godt lide eller pakken på den. Den dufter rigtig godt. Det er den parfume, jeg bruger til hver dag. Så har jeg den her fra, den hedder Downtown. Og der står Donna på. Og der er 100 mm. Den her, den dufter meget damet, hvilket jeg ikke så godt kan lide, så jeg bruger ikke rigtig den her. Så det er ikke helt. Se hvor meget det er. I kan sikkert ikke se hvor meget det er, men jeg bruger ikke den her, fordi jeg føler ikke. Den er meget damet i det i hvert fald. Ja. Det næste, det er helt klart også en af mine ting, eller body noget, og det er den her fra H&M, som hedder Body Splash i Sugar Pink. Jeg ved ikke helt, om I kan se det. Ja. Og der er 200 mm i. Jeg kan sikkert ikke helt se det. Men den dufter rigtig godt, og den har jeg købt for lang tid siden. Og hvis jeg finder en, der dufter lige så godt som den her, køber jeg helt sikkert. Der står faktisk måske på, hvad den koster. Nej, det gør det ikke. Men den er i hvert fald rigtig god. Jeg er rigtig glad for den, og jeg er snart færdig med den. Som I kan se, hvilket er virkelig nederen. Men den er som sagt fra H&M. I kan sikkert ikke se den, men den er i hvert fald rigtig god. Og hvis I ser den her, så synes jeg helt sikkert, at jeg skal købe den, fordi den er rigtig god. Det næste ting, det er den her. Jeg faktisk ikke kan se, hvad der står. Men den har det her låg her. Den dufter meget godt, den her. Så bare sådan her ud. Så har jeg en fra Goss, som hedder True Cares. Og der er 50 mm i, jeg ved ikke. Kan I sikkert ikke, men ja, den hedder True Cares. Og ja, den er også rigtig god, den her. Så har
har jeg sådan en lille en her, som hedder Pretty fra Elisabeth Arden. Som har det her gode, eller ikke gode, flotte låg i hvert fald. Den dufter egentlig også fint nok. Ja, og der er ikke så meget at sige om den, men jeg godt kan lide den. Og der har jeg en, og det er One Direction Our Moment, eller hvad det står. Sådan her, og den har den her lysekrone her. Og det var den også bare en af mine yndlings, altså jeg sparer lidt på den, fordi den er så god. Den hedder som sagt Our Moment. Tror jeg. Den næste ting er, eller den næste parfume er den her fra Paris Hilton. Der står ikke rigtigt, hvad den hedder. Der er 100 ml i. Jeg ved ikke helt, hvad jeg kan sige. Der. Den er jeg ikke så fan af, den her. Der står som sagt Paris Hilton heroppe. Jeg er ikke så meget fan af den her. Den er meget gammel dame-agtig, eller ældre dame-agtig, så det er ikke lige mig. Den næste, det er den her, som jeg ikke ved, hvad hedder. Og der er 100 ml i. Der. Og jeg kan faktisk godt lide, hvad det hedder, hvordan den ser ud. Det dufter faktisk også rigtig godt. Så den er jeg også glad for. Den næste, det er en, jeg er helt sikkert glad for, og det er Victoria's Secret Pure Seduction Fragrance, tror jeg. Vist, og den er i Red Plum og Freesia eller sådan noget. Jeg ved ikke helt. Men sådan her. Jeg ved, at man kan købe den i, hvad det hedder, i Føtex nu. Der er der, jeg købte den her. Den dufter meget af slik, faktisk. Den dufter bare rigtig godt. Og der er 250 ml i. Så jeg er helt sikker, hvis I ikke har kigget de her fragrance mist før, så synes jeg helt sikkert, at I skal tjekke dem ud, fordi de er rigtig, rigtig gode. Den næste, det er sådan en lille en her, som hedder Chanterelle, eller sådan. Med sådan en lille sol på kulå. Og jeg er ikke helt fan af her. Der er 30 ml i. Så hvis I nogensinde ser, at den har lyst til at købe, så vil jeg råde jer til at lade være med at købe den, fordi den dufter ikke så godt. Så sådan her. Så ja, den er ikke lige den bedste. Så har jeg to af de her slags. Det første, det er Celine Dion, eller sådan noget. Ja, det er faktisk sådan en deodorant, som jeg kan se her. Det ved jeg ikke helt se det. Men der er også, eller der er 75 mm. Men den der er fra Taylor Swift. Så har jeg den her fra den der butik, der hedder Sprit. Butik. Sådan her. Det er også en deodorant, og der er også 75 eller millimeter i. Sådan her ud. Måske er de begge to fra
sprit. Jeg ved det ikke. Men den her, den dufter i hvert fald rigtig godt. Jeg har heller ikke så snart mere tilbage, så det er lidt noget. Den sidste, det er en fra Spanien, og den hedder Starnatch, og den er fra den der mærke, der hedder Mango. Der er også en mango på, som sådan her. Og der er 70 mm. Den dufter også af mango. Og den er faktisk rimelig god, synes jeg. Der er ikke noget galt med den, synes jeg, som helt nøjagtigt, hvis det giver mening. Men den er i hvert fald ok. Så det var den her video. Jeg håber virkelig meget, at I nyder den her video. Hvis I gjorde, please give et like og subscribe. Og så ses vi i næste video. Hej hej!